Det var hun så. Tændstik.
forstår jeg så ikke, hvorfor han ikke så, for det var fandme pinligt. Hvad? Var det dobbelt dribling? Dårlig dribling. Skal du blive kommentator, eller siger du? Hvad siger du? Jeg skal ikke være kommentator, det gider jeg ikke. Udskift! Navn skabt til, at du er dårlig start. Time out to Vaerloese.